passe på. Og han har altså 5 sejre og 4 nederlag. Og han kommer dansende. Forskellige tempi, man lukker ringen af på. Begge herrer 27 år gammel. Der bliver ikke sparet på kraft. Det er skinneben mod skinneben. For ingenting finde. Der kommer albuerne. Knæ til hovedet. Han passer på, at han ikke bliver åbnet op. Sean med de spidse albuer der. Og han svarer tilbage, det er godt. Måde her. God clinch. Ja, han kommer ud af den flot, Sean. Eller gør han? Det er ramt i hovedet. Noget baggrund fra Thailand. Flot. Man skal op med hovedet, Sean. Og spark hårdt og slå hårdt. Og højt og stemning er høj her i Roskilde. Roskilde navn. Han går til den. Godt svaret igen. De næsten tager det roligt. De tvivler om, at der er power bag de slag der. Den har det med at skrue ned og så skrue op ud af det blå. Venter. Men Sean er rigtig godt i gang her i anden runde. Godt efter Sean. Op med hænderne, Sean. Og det er altså et meget, meget højt teknisk niveau, vi er vidne til her.
Fint. Ja. Ja, tak. Finn kommer med de skarpe knæ og skarpe albuer. Ej. Ui. Og det, han er altså parate helt ned Finden. Igen Sean. Jeg er lidt træt. Han kunne forsøge. Der er slet ingen parade der. Ikke ramt med det hook. Ja. Det er altså nu, Sean, du rammer ham. Han har ikke. Ja, tak. Ja. Det er nu, han skal smide. Det er nu, han skal lægge presset, ja. Det er afgørende. Ind og vise, at du ved det flot. Flyvende kom nu. albu. Smukt. Ej, ikke lad ham slutte af bedst. Nå. Altså, vi er minutter fra Titaler. Stemmerne, det er til Roland Jonas fra Titaler, Finland. Sean virker ikke glad for afgørelsen. Han kunne godt have gået begge veje. Det vil jeg også sige, Det er måske millimeters forskel ja. på